Olha só, welcome to the hell, DQ. Sou Melewa, hell, DQ. Yo! Oh, but I'm still here. Today it's so soon in my Minecraft, but what is it? Sit there, so what, man? I'm dressed up. I think it's a little bit of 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 a Stans vil have mere her, som også var i sidste episode. Og så vi skal undersøge lidt mere i dag. Så tror jeg også. God gang. Tryk på kutter hjernen den her gang. Så lige tager noget. Fordi det tager også noget af vores tid. Hvis vi skal se mere. Jeg tror, vi prøver at det. Vi kan slet ikke nyde af. Ej, ja. Så vi har brug for. Det var også irriterende. Og nu regner vi kraftigt med os. Hvor er det der tubet derovre? Hvor er det der tubet derovre? Hvor er det der tubet? Helvede! Vi skal kun på tre først. Inden vi kan runde med mig her. Det var også irriterende. Vi har sgu ikke... Årh, det var irriterende. Jeg hører det lave der. Jeg hører det simpelthen. Jeg er lige for en gang skyld. Jeg er lige for en gang skyld snart. Stop med det, betyder jeg. Og du er lige ved. Det var rigtig langt. Åh, det er fedt. Nu får jeg fuld. Er det ikke? Er det en vin der? Jeg kan ikke. Nej! Skøb. Og det var det, det var fuldstændigt. Ej, hvor vi kunne finde det, ikke? Ej, det var det, det var det, det var det, det var krass. Åh, hvor er det godt træt af. Hvorfor er det ikke også lige godt, da? Det er godt, ja. Nu kan jeg tage det til det her, men det kan vi jo se. Fordi så har vi ikke noget udstyr. Så nu må der stoppe. Og nu må der stoppe en gang for alle. En gang for alle. Fordi det er mig hammer. Mig hammer det igen. Og det er det, du gør det der. Når vi nævner mig, det er for en gang skyld stoppe. Kan vi ikke få en gang skyld at stoppe?
Jeg får ikke ord for ikke det her. Det var ikke noget. Jeg synes jo også, det er utroligt, at vi ikke tog ud af det. You saw me after the war. You saw me after the war. You saw me after the war. Oh. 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 Jeg står nemlig ind i kulturet og filmer. Jeg elsker godt, hvor simpelthen synes jeg. Jeg synes simpelthen, jeg synes. Jeg tror, vi håber, at tage i den over, fordi der er masser. Der er ikke masker. Der er masser af træer. Lad os lige have noget pulver. Så det er det træ her, og så er det slut. Nej. Hvad er det her? Ej, det er fandme en lille skidt her. Det er også irriterende. Det er også irriterende. Hvad sker der nu? Ej, jeg kommer og springer. Det er helt sidst, jeg holder mig. Ingen filmer. Hvad er det der? Det er ikke helt færdigt. Nej. Nu er der lige betalt. Det er der mange mere. Der er mange lige betalt. Der er også mange af de her, der er ingen betalt. Og for en sted til jer, der ved det. Nej. Ingen ved det. Fordi jeg er det i dag. Ingen ved det. Det har jeg lige taget noget. Det har jeg lige taget noget. Photoshop. Så nu kan jeg lave mere til at blive. Jeg har set på mig, så skal jeg overleve det til ikke noget. Det er jo ikke mere andre videoer. Eller så. Der får vi mere. Eller thumbnails, som det hedder på engelsk. Og så ser jeg vores kanal. Epic. Og smart, og så tjekker vi den. I gang på alle. Endelig, så bliver vi... Så bliver vi kendte. Så bliver vi kendte. Jeg tror, jeg er elvis til. Jeg tror ikke, man nok er. Skal vi ikke lide vores tid? Sådan der. Boom. Boom. Ja, det er også det, vi er i plads. Nu er vi i plads. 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 Sådan er det. Plads. Det er jo stadig dejligt.
No, so don't have plenty of milk. Don't have plenty of milk. But yeah, that's just gonna be like. That's one of the last of the most. I was coming up for the other guy. Oh, well. Yeah. We've been taught that it is. This is getting quite a. I'm so scared of that's crazy. I'm going to get it. Vad gör han nu? Jag ska skriva. Stava jag inte vad jag gör. Jag ska bara se på. Det är bara som så. Oh, det är mig. Jag vet inte. Så vi ska röra det. Så det. Så det är så det är.